Det synes jeg, der vist er fået. Jeg har 3 nede. Hvor mange er du? 1. Nej, hvad er det? Nej, det er der. 3. Hvad der? 4. Han er nødt sammen der. Han går stadig øve på sig. Det fører vi ud. Nice. Jeg fik lige et rigtig godt headshot. Jeg løb tør, Jonas. Nej, for folk. En til. Sådan. Der mangler nogen at skyde på. Jamen, jeg har heller ikke flere nu. I love this game. Det er bare brudt, den der. Ja. Så spørgsmålet om vi skal af bagefter, for jeg tror, jeg har ryddet sådan rimelig herovre. Der er heller ikke nogen af vores. Der er sådan. Det var kraftigt nok på tide, de store lukken. Yes, headshot, rød container. Nice. Og der var 2 deres. Om bag snipertårnen er 2 nu. I snipertårnen er 1. I midten. Rødt. Ja, du er død! Jeg ser hans røg bevæge sig. Tak! Det var pænt, der! Der kom lige en fugl ind. Jeg ved godt, det er lidt skydetal, ikke også, men jeg er dybt mig. Ja. En til. Sådan. Top snipertårn. Der er en mere deroppe.
Så må du også bare lige. Det her det er det nye sneglerform, Jonas. Ja. Den der røde container, det er bare en stor klapspil. Ja, det er så. Der er ind, så har jeg. Der er ikke en, der er gået derind nu. Men det er jo fordi, de putter sig opad. Ja, ja. Det kan jo godt se. Men det ved de jo ikke. De tror, det kommer forfra. Ja. Hvor er det ærgerligt, at man ikke har zoom-kamera. Jeg ville have haft mit PQ-box-kamera på, men det har jeg lånt til Emilie. Jeg har ikke fået tilbage nu. Ja, det kunne jeg godt lige have brugt. Jeg skal have lavet det, men jeg kan se også den afstand. Du må lige gøre sådan her i stedet for. Altså, jeg kan se mig frem til, at man kan få sådan nogle linser. Hvis du køber det der lenskit, så følger der sådan en filter med, som man skruer på, som har et større gevind. Og der kan man købe sådan nogle med 2 til 3 gange zoom. Sådan nogle linser. Jeg kan bare ikke finde, hvad det er, der passer. Ja, det er det ikke, men det er bedre end ingenting. Der skal jeg heller ikke skyde herovre. Der er en øverste snipertårn, men han kommer aldrig frem. Jamen, han er bag en mur. Der. Kom frem igen. Ja. Prøv at komme herover. Jeg tror, du kan hjælpe mig. Han er død! Sådan. Jeg kan ikke glemme, at han øvede sig sådan, ham der. Han kan holde sig til ribbengen, det går han her forbi. Det kan også gøre ondt. Det er klart, det er halvt ramt. Ja, og så rammer på et ribben. Og der er en derovre, der er det nok for langt. Der er en helt over bag den der tank helt over i sumpen. Ja, det tror jeg lidt langt. Man skal aldrig sige aldrig med mine slangekugler. Nej, det er det. Nej. Det synes jeg er meget cool, at du snakker med det. Men de flyver faktisk forholdsvis lige. Stadigvæk. Det er bare lidt irriterende at springe over nogle gange. Det lyder godt, synes jeg. Det er altid noget. Nå, Jonas. Ja, nu har vi også tanken over, kan jeg se. Skulle man ikke bare gå ud, så nu har vi gjort vores job.